forstår jeg. Det forstår jeg overhovedet ikke. Nogle gange, så er du også bare så dum. Ej, det forstår jeg bare overhovedet ikke. Nogle gange så er du også bare så dum. Nå. Nej, men det var jo ikke på den måde. På hvad for en måde så? Det ved du godt. Hvor i alverden skulle jeg vide det fra? Hold nu op! Vi skulle aldrig have gjort det her. Kan du virkelig aldrig finde på andet? Du kan simpelthen op. Du må da også kunne tage fat. Ikke uden dig! Nu lægger jeg mig simpelthen her, og så må du selv om resten. Jeg holder det ikke ud. Et ord til, og du ved, hvad der sker. Der kan du selv se. Det er for tidligt, det er for tidligt. Ej, for tidligt. Ja, jeg havde også troet, at det ville vare meget længere. Jeg mener, med alt det forarbejde, vi har lagt i det her. Det er ikke kun forarbejde, det handler om. Det handler også om, hvordan man forholder sig her og nu.